På en Ego Clear X er Clearomizeren adskillelig, det vil sige, at brænderen kan udskiftes, og derfor er det vigtigt, at vi tjekker, at brænderen sidder ordentligt fast ved første afbenyttelse. Vi tager fat i den riflede del, samtidig med at vi tager fat i den glatte del og skruer hver sin vej. Glasset vil derefter komme af, og vi kan nu tjekke, at brænderen sidder ordentligt påmonteret bundstykket. Glasset påmonteres igen og skrues med uret. Sådan der. Herefter fjerner vi mundstykket, skrues mod uret. Vi kan nu påfylde e-juice. E-juicen købes separat her på siden. E-juicen kommer med et praktisk nålehoved, som gør det let at påfylde din Clearomizer. Ved påfyldning af Clearomizer er det vigtigt, at man påfylder langs glasset og silikonehætten på brænderen. Vi indsætter e-juicens nålehoved ned i Clearomizeren og påfylder. Det er vigtigt, at man maksimalt påfylder op til stregen på 1,6 ml, da man ellers påfylder for meget væske. Vi tager nålehovedet ud igen, og vi kan nu se, at væsken har nået 1,6 ml. Bundstykket indsættes igen og skrues med uret. Clearomizeren kan herefter sættes på batteriet. Og du kan nu være klar til at dampe.